insights. Vi får aldrig nogensinde økonomien på plads. Vi får aldrig nogensinde kunderne ind i butikken, hvis ikke vi har nogle dygtige medarbejdere. Inflationen er kommet ned, og arbejdsmarkedet er faktisk stadigvæk stærkt. Vi er åben for teknologi, åben for nye idéer. Vi kan få nok så mange gæster ind i huset, men hvis vi som medarbejdere i huset fucker det hele op, så er det ligegyldigt. Det lader til, at vi ligesom har fået den her bløde landing i økonomien, og vi gradvist får en afmatning, uden at der er noget alvorligt, der er gået i stykker i processen. Vi tilknytter os til startup-selskaper i tech-branchen. Vi ser på teknologi som ikke er nødvendigvis udviklet for hotell, og prøver at finde anvendelsesområder i hotelbranchen. Jeg ser, at hotel- og restaurationsbranchen er den aller vigtigste branche i hele verden. Fordi det er her, andre mennesker giver deres fritid, deres tid fra sig. Og tid er det allermest sparsomme, vi har. Herhjemme går det faktisk meget godt. I Europa, der går det også sådan rimelig godt. Der har været lidt flere bump på vejen, men den udvikling, der er lige nu, rimer også meget godt på, at vi nok kommer ned på de der 2% inflation. I Danmark så skal vi vokse nu først og fremmest med 2 hoteller i år, og så har vi jo sat en målsætning om, at vi skal have 10 Aiden-hoteller inden 2027. Hvis vi kigger på tværs af dansk økonomi, jamen, så har vi haft en udvikling igennem en længere periode, hvor servicevirksomhederne egentlig har klaret det rimelig godt. Det er jo for eksempel sige hoteller og restauranter. Til gengæld så er der andre dele af økonomien, der har været væsentligt mere presset. Så vi har den her globale industrirecession, som også har gjort ondt på industrivirksomhederne herhjemme. Hvis vi skal overleve, så skal vi tættere på gæsterne. Det bliver sådan 2 kategorier. En kategori, som bliver et 2-stjernet overnatningsprodukt, hvor du hurtigt ind og hurtigt ud, og en basal ydelse. Og så den anden del, hvor du er tæt på gæsterne, og hvor gæsterne er tæt på os, og får en kerneydelse, som fylder hele pakken.